virkelig ekspatende er slutsekantpunkt med at svibe gepeder budpraksen. Mark Christoffer Skrædders, Else David Skolemesters, Ellen Fokanters, Malene Fokvagtmesters, Gedske Klokkers, Anne Peder Kattestøbers, Maren Jens Rådmesters, Ingeborg Morten Bytækkers, Dorte Sally Jokum Knapmagers, Stine Isenkræmmers, Mette Kvindeskrædderske, Nelle Mås Andersen, Øllegård Sværpæres, Karl Urmagers, Lars Nydsmæssigværse, Posekikker, så dybde på posekikker, der eksempler, nokkenbitur, summa, summarum. 93.000 kroner har jeg på denne liste. Og lige så mange huse har jeg måtte løbe disse dage for at lade hele byen vide det store mirakel, som er sket. Nemlig, at vores moder er blevet forløst med en ung datter. Stort mirakel. Hvorfor hele byen skal bringes i harnis, som om fjenden lå uden for volden og ville løbe storm. Jeg selv vil påtage mig at gøre 100 slige børn om året. Større mirakel er det ikke. Men folk, de er i barsler som i alt andet. Skal man giftes? Ja, så må der komme lige så mange folk sammen for at æde og drikke op mere, end en stakkels håndværksmand kan fortjene i 4 år. Derfor har man også i gamle dage hittet på den måde, at den halve by skulle ofre og give brudegave. Så ellers måtte en stor del danse lige fra brylluppet til slutteriet. Vil jeg nu begive mig fra brylluppet til begravelser? Så finder jeg lige så stor galskab i det sidste som i det første. Lad os sætte en stakkels kone mister sin mand. Og han efterlader hende så mange penge, som hun kan leve af ved nøjsomhed. Fornuften siger altså, at hun skal konservere dem. Men moden, ja, den siger, at hun skal give sin mand en hæderlig begravelse, hvilket på anden danske vil sige, at hun skal udstaffere det døde lame. Hun skal betrække vægge, stole, stupiger, kokkepiger, arm og kuske, heste. Jamen tiden skal vel skøde hunden overtrækkes også. Kort sagt, hun skal køre så hæderlig en begravelse, at der bliver intet tilbage at leve et hæderligt levnet med. Ja. Men disse barselstuer, de er dog ren ravgale. Her skal der først sendes bud til 100 mennesker om endelig at komme hen og se som et stort vidunder, at Hans Hansen eller Jespersen har gjort det mesterstykke med sin kone, som hver bonde på Amager kan gøre ham efter. Nemlig at have skaffet hende en søn eller datter, enten selv eller ved en andens hjælp. Alle disse mennesker, de kan jo dræbe den stakkels syge barselkone med alle deres gratulationer og snak. Eller der ringes, det hindrer patienten i at blive så hurtigt frisk igen, som hun ellers ville have blevet, hvis hun havde fået lov til at ligge i fred og ro. Men man pokker det, der kommer løvende der. Det skulle aldrig være Christoffersens kæle. Hvad må han vil? Åh, kære Troels Fækslemand, to skilling for to eneste skillinger. Ja, hvad vil du med dem? Jeg vil give en for at komme op på det runde tårn. Er der noget set? Jeg vidste, der er så stor alarm i Åbenrå, jeg kunne ikke komme frem for folk eller vogne. Ja, det er min tro, som jeg siger. Ja, jeg ved det da nok, men hvad tror du det er? Ja, det ved jeg ikke. Just derfor er vi oppe i tårnet for at se, hvad det er. Din der, gem du kun din eneste skilling. Nem tro ikke andet, der er barselstue hos os. Det er så besynderligt for din herre at gøre så stor alarm, fordi hans kone har fået barn. Ja, besynderligt, efterdi han ejer vist på, om han selv er. Ja, ja, siger jeg ikke mere. Hvad er det for snak? Det er jo kun onde mennesker, der breder sådan det ud, ikke? Han er jo en mand, der endnu ikke er fyldt sine 70 år. Og desuden svær både jordmor og amme, at barnet har sin faders ansigt som på et hår. Ja. Just derfor tror jeg det ikke. Ja, der ligger ikke meget lav på, hvad sådan en lykke, som du tror. Tror jeg vidne på din mund. Du fik vist en ulykke. Ja, du må gerne tage vidne på min mund. Jeg vil altid tilstå, hvad jeg siger. Mm-hmm. Til jordmøder og ammer, de svær altid på, at barnet er sin far ligt. En skøn, man kan bevise, at faren var i Ostindien samme tid, barnet blev gjort. Ja, hvad må det sige? Jeg kan jo ikke høre. Troels, er du der? Åh, jeg er blevet så bombarderet med gratulationer, at jeg næppe kan stå på mine ben. Men fanden er i den knivsmeds kone til at snakke? Det er sandt, husbund siger. Jeg min tro afmærket det samme. Jeg var der kommet i klammeri med hende for gangen for husbunds skyld. Talede hun der om mig? Nej. Nej, aldeles nej. Nej, det var noget ganske andet, vi talede om. Men jeg tog husbånd parti dengang, som jeg altid plejer at gøre. Hvad fanden er det for snak? Tog du mit parti, så må hun endelig have snakket ilde om mig? Nej, sagde jeg hende det på, så løg jeg. Nej, jeg har meget aldrig hørt hende tale ilde om husbånd.
sat og sige, talede hun slet ikke. Nej, hun sad bare og læste nogle sentenser i en gammel bog. Hvad var det for sentenser? Ja, jeg rendrer ikke dem alle, men hun læste blandt andet, at en gammel mand, som tager en ung kone, er som en, der tager musikanter i tjeneste, for at hele byen skal danse, da han dog ikke kan danse selv. Ja, husbank havde nok tænkt, hvordan jeg blev til mode, da jeg hørte det. Hvad fanden kom det dig ved? Nej. Husbund skal nu høre, hvad hun læste videre. Ja, han er som de træer, der bærer ingen frugt, men tjener kun til skygge. Havde jeg da ikke årsag til at ærge mig på husbunds vegne? Hvad kommer det mig eller dig ved, hvad der så skrevet i en gammel bog? Nej. Mig kommer det intet ved. Kommer det til mig ved? Nej, ingen af os, husbund. Til Poul var over 100 år gammel. Hvorfor ærgerede det dig, når du ingen årsag havde? Jamen, jeg sagde jo ikke, at jeg ærgerede mig, men jeg kunne have årsag dertil. Jeg vil sige, husk på noget. Hvad vil du sige? Så husk på, at jeg er så kuriøs i dag. Jeg vil da også vide alting. Den tegn, han kommer vist nok galt i hovedet. Jeg ved ikke, enten det er ondskab eller tåbelighed, han taler sådan. Har du mærket, at Gotthard Sanger har haft nogen gang i mit hus? Hvorfor spørger husbunden om det? Måske husbunden er bange for, at han ikke selv er far til. Svar på det, jeg spørger dig om. Måske husbunden frygter, at mutter skulle have ladet sig. Svar på mit spørgsmål, du næsfisk. Jeg har min tro ikke set som her i huset siden december måned. Hvorfor husbunden ved det? Nej, husbund, jeg tror ikke, at mor der underlæser. Hvad er det for sager? Jeg tror ikke. Der er ingen, der spørger dig, hvad du tror, eller hvad du ikke tror. Hvad tid i december måned så du ham her i huset? Jeg synes, det var omtrent 14 dage før jul. Hvorfor stod så husbund så derved? Jeg tror da ikke, fanden skulle have rettet. Altså, kommer din slyngel nu igen med din tro og din resonering? Du siger, det var 14 dage før jul? Ja, det var husbunden. Og nu skriver vi den 8. oktober. Hvem fanden spørger dig om, hvad vi skriver? Fugt! Rot! December 1, januarius, 2, februarius, 3, martius, 4, april, 5, marius, 6, junius, 7, julius, 8, augustus, 9, september, 10. Nej, det er forbandet galt. Lad os se noget engang. December 1, januarius, 2, februarius, 3, martius, 4, marius, 5, junius, 6, september 7. Ja, det er jo kun 7 måneder på at regne, uden at jeg har fortalt mig. Nej, jeg mærker nok, hvordan fanden jeg tæller så er, og bliver jeg hanrej. For jeg er kun fat i den gode sanger. Jeg skal smøre ham så, at han aldrig skal synge enten diskant eller bas mere. Men måske kan jeg mistænke en ærlig mand. Hvordan jeg så overlægger, så mærker jeg, at jeg er og bliver hanrej. Den forgiftige Maren Knivsmed, hun sad og skubbede en anden kone på armen, så ofte hun hørte barnet skrige og sagde derhos, det får min tro farens stemme. Det er ligesom jeg hører ham synge på orgelværket. Alene at stemmen ikke er så stærk hos barnet. Da jeg hørte det, der var det ligesom en stak mig en kniv i sit hjerte.
Min mistanke den blev bestyrket, da jeg siden gav agt på barnet og mærkede, at det allerede begyndte at vrikke med hovedet, ligesom det ville slå takten. Endelig besegler og stadfester Troels alt det, han har sagt. Og samme fyr var her i mit hus under min fraværelse 2 uger før jul. Hvad skal jeg gøre? Jeg får vel have tålmodighed og betale arbejdslønnen oven i købet. Åh, når jeg regner efter, hvad denne barselstue allerede har kostet, så er det så hårene rejser sig på mit hoved. Løn som forskyldt. Hvad havde jeg som en mand på 70 år der at bestille? Godmorgen, kære nabo. Jeg ønsker mig en lykke med hans unge arving. Ja, tak for hans ønske, nabo. Men har I ikke været i barselstuen endnu? Nej, jeg tør ikke komme der. Belæg mig intet, nabo. I har synd der er. Jeg bekender, det var dårligt af mig som en ældgammel mand at tage en ung kone. Ja, det er nu gjort. Nu er det for sildt, jeg græder. Men hvem har kære nabo mistet? Ja, jeg har min tro ikke gjort ham nogen indpas. Jeg må lige lade I vel undskyld. Nej, jeg er bange for en ung sanger, som har haft gang i mit hus. Ej, hvad vil det sige? Måske jeres kone elsker musikken, og derfor tilstæder sådan musikanter at komme i huset. Man ser mange koner uden fortænkelse gøre dette. Ja, enten det nu er så eller så, så siger folk, at barnet ligner samme kalv på et hår. Det må være nogle skarns folk, der siger sådan. Om nogen tør sige mig det i øjnene, han skulle få en ulykke for sin umage. Men jeg får da at vide af andre gode venner, som hørte. Det må være fanden. Og ikke gode venner, der bringer sådan en snak for jer. Kom ind til mig, og ville fortælle mig ude i fortrolighed, at den eller den havde gjort mig til handrej. Der skulle han slet blive belønnet derfor. Jeg skal i byen i derne. Mutter bad imidlertid, om fatter ville have den godhed at male de skaftbønder, så der er ikke nogen andre i huset. Ej, på tørtuflæl, kan du ikke se, jeg har fremmede hos mig? Ah, vær nu så god, fatter. Monsieur Jeronimus er da ikke fremme. Bort, siger jeg. Jeg har andet i mit hoved nu. Jamen, fatter, skal der ikke bryde hovedet dig med, man alene sine hænder? Du skal få en ulykke, om du ikke går nu, du næsvis. Ah, vær nu så god, fatter. Jeg får min tro ikke andet nu, tak. Fly mig, Møl. Og gak dit ærne, min søn. Jeg gider gerne male kaffe. Ellers tak, nabo. Om nogen skal male, så... Nej, så er det mig. Det er allerede det 6. pund kaffe, der er blevet fortæret i denne barselstue. Hårene kan rejse sig på mit hoved, når jeg tænker på det. Såvel som på andet. Kedlen er aldrig ilden. De ene vil have kaffe, en anden grøn te, en anden te de bo, eller de bok, eller hvad fanden det er. De kalder det. Så om dette var alene, så beholder jeg ikke så mange penge, så jeg kan købe en strik derfor. Ja, om jeg vil hænge mig. Jeg tror, ingen anden er autor til denne kaffedrikken end Lucifer. Til den er værre at komme i med end brændevin. Min kone begynder alt at klage sig ilde, før hun får kaffe om dagen. Jeg har mærket en synderlig virkning hos disse brændte bønder. Jeg har set mange koner og piger sidde så stille og ærbare i selskaber, ligesom de kunne være i en kirke. Så snart de har fået dette brændte djævelskab i sig, så begynder munden at løbe på den, ligesom det var peberkværne. Ja, hvad mere er? Aldrig så snart har de fået 3 af 4 skåler til livs, før de straks får lyst
til at spille kort. Lad se det 10 og 10 gange, så der endelig må være nogen forgift i samme bønder. Mal ikke mere, nabo. Så holder jeg måske også straks op og føre sådan en snak. Jeg mærker, at jeg har en snak, at det er sandt, som I siger, at kaffe har sådan en virkning. De kan ikke blive så talende alene af lugten. Hvad må de da ikke gøre, der får det i livet? Jeg underskriver ikke i alting sådan tale, må ikke det gode fruentimmer. Også han nåede at fornøje sig med om ettermiddagen, så vel som vi andre, der går på vinhusene om aftenen og kommer drukken hjem. Jeg har aldrig prikket mod te og kaffe. Til af al slags drik er det den uskyldigste. Nabo, jeg skulle uden fortrydelse give penge ud til kaffe, te, chokolade, syltetøj, læge, barber, kvaksalver, jordmor, sinekælling, amme, barnepige. Jeg skulle med glæde male kaffe og puste under kedlen, jeg sidder ved selve vuggen til. Der som jeg var vis på, at jeg var. Men har I ikke hørt, hvad hollænderen siger? Hvor kan en junge frau en ålde mand betrigen? En andre magt et kind, en ikke mod ståen en vegen. Lad fare slige griller, nabo. Kom hjem til mig og smøg en pivetobak. Jordmoren er inde, og mutter siger, hun skal have 6 kristaller for sin opfartning. Når jeg ser en af jer piger, så er det, som om jeg så fanden. De kommer aldrig uden, I vil have penge. Jeg ved jo, at jordmoren må betales. Vi får hende, min tro, ikke ellers en anden gang. Og det er de slags folk, man altid trænger til, til jeg håber, fatter inden over dag får et barn igen. Siger du det? Ja da. Jeg håber, der bliver en død af. Til en mand på 70 år kan jo ikke skaffe sin kone børn hvert år. Ej, det vil da ikke sige, at fatter bliver 100 år, kan alligevel få barn hvert år. Det har man da skille eksempler på. Jeg kender en mand i Aalborg på 104 år, og han fik tvillinger, og konen er kun 18 år. Når konen er så, kan det godt gå an uden hekseri. Hvem taler sig da, din næste søn? Hold din mund, og ingen spørger dig om noget. Ej, fader, giv os nu de 6 rigsdaler. Jordmoren kan ikke blive længere. Og jeg skal også lige med at have penge til noget andet. Man kan blive gal i hovedet over sådan en folk. Men det er kun nogle småsager. Nå, hvad er det? Et pund kaffebønner. Altså, der har vi 7 rigsdaler på et bræt. Lejekusten skulle også have 2 mark, som bragte jordmoren hit. Kan den mere ikke gå til fods? Så gør jeg. Ja, her har du 7 rigsdaler og 2 mark. Jeg løser med dig. Jeg har sgu også lige med at have penge til en top sukker til dig, ikke mere fin sukker i huset. Nej, er nu alt det fine sukker til ende? Åh, herrejé, det var ødelægge en stakkels mand på én gang. Nej, jeg giver ikke penge til mere sukker. De kan bruge det brune, det er alt godt nok. Ej, fatter, man kan da ikke bruge brun sukker til kaffe, når der kommer slige fremmede. Hvad er det for fremmede? Det er Martin Jakob Smørblomsters og engelke Jesper Olfuxes. Ah, det er nogle fede kvinder at gøre væsen af. Nå, nu har du fået 8 rigsdaler. Løb så med dig. Fader, Anne Signe Kælling skulle også have 4 mark, som målte barnet for mors sot. 4 mark? Hun skulle have 4 ulykker. Havde jeg vidst det. Hun skulle aldrig være kommet her i huset. Til Signe og målen er forbudet i loven. Jeg måtte det være 10 gange forbudet, så hjalp det dog barnet denne gang. Jeg ser nok, at denne bøtte går pokker i vold i dag. Er der mere? Så sig til. Og nu er jeg desperat. Ikke uden for 12 skilling i gyldenvand, som er brugt der til kaffe. 4 skilling i brændevin til armen, som fik ondt. 2 mark i sukkerbrød, 1 mark i æbler og nødder. 20 skilling i hovedrensflasken og mutter for ondt. 4 mark til en barber, som overlod mutter på foden. 4 mark til en barbersvend, som overlod ammen på et andet sted. Nej, stand, hold! Den pige er skændt bare lige besat. Tag så den hele bøtte og stik pokker i vold med dig. Husbund! Jeg skulle have 12 skilling i drikkepenge for en pige, som bragte mutter i en skål bygrundsgrød med koraner i fra Else Davids skolemesters. Er du gal? Jeg kan lave grød til 6 mennesker for 8 skilling. Det får ikke hjælpe, fatter. Hun giver altid vores piger 12 skilling i drikkepenge for det ringeste, vi skikker hende. Ja, det er de forbandede moder, der ikke sigter til andet end til at ødelægge folk. Åh, fatter, vær snar, mutter bad pigen blive så længe. Ja, der har du det. Jeg tror, skålen og grøden er ikke mere værd. Åh, man
kan blive gal over de forbandede moder. Jeg vil dog med tålmodighed skikke mig ud i alt dette, der som jeg bare var forvisset om, at jeg var... Ja, fatter. Sagde du ikke, at det var 14 dage før jul, at du så den kald her i huset? Jo, fatter. Og nu skriver vi den 8. oktober. Hold mund, din slynge, det har jeg hørt en gang til foran. Altså, jeg tager svære på, at man gør den gode kald uret. Og det kun er forbandet folk snak, der siger, barnet ligner ham på et hår. Dit bedst holder din mund, skal jeg. Elendige mennesker. Spot og skade følges altid ad. Men over hvem kan jeg klage uden over mig selv? Jeg har læst en gang komedie, at når en ung kone tager en gammel mand, der om en skønt det ej anføres i kontrakten, så forstås dog derunder, at han er villig til at dø inden et år. Og om han det ikke gør, der er hun heller ikke pligtig at holde kontrakten. I andre punkter. Min hjertemand, mig synes, I har aldrig været i sådan ond humør, som I nu er, da I burde være glade ved at se et hus formeret med en livsarving. De bekostninger står mig for hovedet. Der vil ikke behøves mange slige barselstuer til at føre en ærlig mand til hospitalet. Til med jer. Til med er der noget andet, som står mig også for hovedet. Det var en falsk mistanke. Vil du se din pappa? Kom, pappa. Kys barnet. Gode et øjeblik, Martha, til vi kalder på dig. Og I andre med. Min hjertekone, jeg har haft stor forlængsel i disse dage at tale alene sammen med dig, men har aldrig fundet ringeste lejlighed dertil formidles visitter og støjen og alarm. Nu håber jeg, vi kan få en halv time alene, så jeg i midlertid kan sige dig årsagen, hvorfor mit sind er så forandret. Man banker dig ikke. Nu er fanden løs igen. Hvor skal jeg komme ud? Den stue, den er galt derude. Jeg vil kun findes én udgang. Min kære mand, I kan jo blive inde. Ikke om du så gav mig 20 riksdaler. De finder de mig her, så går de aldrig. Og så skal der traktere os. Men var jeg ikke til stede, så kunne du skylde på mit fravær og sige, at jeg er vandvare, har taget nøglerne med mig til Skagerborg og kælder. Jamen går I ud nu, så møder I dem lige i gangen. Løb bag skærmbrættet i en hast. Nej, der står jeg heller ikke sikker. Der er jo vuggen. De skal ind og se barnet. Jeg er elendig mand. Jeg må krybe under sengen. Det vil blive et slet leje, min hjerte. Det vil jeg sige. Af to onde vilkår. Jeg skulle hilse madammen flittig fra vor madamme. Her er en vinkandel, hun bad madammen ikke ville få små. Ikke fordi hun jo vel ved, at de kan lave den bedre hos dem selv, men man ved, at fremmed mad smager altid bedst. Jeg har i 12 skilling for jer umage. Havde min mand været her, skulle jeg fået mere. Hun skulle have fået 12 ulykker, havde jeg været til stede. Der har vi visitter på halsen igen. Gratulerer, madame.
Gratulerer. Og takker, for hun har gjort os den ære at lade os det vide. Det var ikke mere end min skyldighed. Værsgo. Åh, min hjerte, madame. Jeg har haft en stor ulykke i disse dage. Men hvorledes? Min lille Charlie er kommet bort for mig. Åh, søster, søster. Jeg kan svære på, at jeg i 3 nætter ikke har fået søvn på mine øjne af sorg. Det var det allerkæreste bedst. Ja. Altså, for uden at den var køn, så havde den over forstand som et menneske. Ja. Den hund elskede mig så højt. Ja. Ej, madame, lad ingen kristen sjæl se. Jeg ikke græder på hunden. Jamen, tænk, den kunne aldrig ligge for nøje noget sted. Undtagen, at den lå i mit skød. Om jeg havde en hund, skulle den få lov at gå på gulvet. For jeg kan for min død ikke lide de kælende hunde. Det er synderligt, madame, hun ikke elsker hunde. Jeg elsker en hund, som en hund bør elskes. Søster, hvorledes lever hendes Fidele? Vel nok. Her ser søster et stykke af hende. Hun har min tro Fidele i sin mappe. Kom hit til mig, min allerkæreste hunde. Kom hit, eller hvad kører til dig? Madame, for guds skyld, sæt dig ikke at slikke den hund. Jeg er færdig at kaste op tårer. Den hund har min tro lige så ren og nyset i tunge som et menneske. Så put dig ind i dit hus igen. Søster, lad mig kysse den en gang først. Så, kryb nu ind i dit hus igen. Åh, søster, vil hun ikke forære mig den hund? Nå, I skal se, man går om og forærer sådan en hunde bort. Åh, jeg mistede ikke den hund for alverdens guld. Jeg har ikke ro på mig, før jeg får spørgning om min Charlie. Nej. Men vidste jeg, hvor den var, jeg skulle rejse efter? Om det var til Hamburg. I gode madame, lad os tale om noget andet. Har barnet alt været i kirke, madame? Ja, vist. Alt for længe siden. Må vi ikke se det? Jo, men tro må de så, men der er nu ikke meget at se på det lille nord endnu. Nå. Det kan man aldrig vide. Kom, skynd dig lidt. Nej. Nej, det gør en lille yndring. Nej, Fidele, vil du nære dig? Ej, barn. Nå, det er lille bitte sige. Kuk. Er de borte? Er barnet ikke sin far, ikke? Jo, det ligner ham, min tro på et hår. Hendes kæreste, madame, er vel meget glad, og han har fået en livsarving på hans gammel alder. Ja, vist. Han er så glad, at han ikke ved, hvilken fod han vil stå på. Hvor er nu den kære mand? Vi må have ham herind, så vi kan fixere ham lidt. Han kommer vel snart. Han lovede mig at male kaffe. Til jeg har sagt ham, at han må varte også op i disse dage. Det er min tro ikke mere end billigt. I skulle kun se mig, madame, for geskæft i min mand, han og jeg ligger i barsens seng. Jamen, han er alle vegne selv, både i køkken og kælder. Så at pigerne ønsker tit, givet mutter snart var oppe igen, så vi bliver fri for den køkkenskrig. Hvad er det? Hold da hende op for døren. Jo, vi må springe til vinduet for at se. Hele mand! Diana Kannestøbes. Altså, den kone kan jeg ikke lide for min død. Og jeg er langt mindre. Jamen, så I hende? Så I, hvilken ære hun gør sig? Ja, mener jeg, den ko har ikke også fået Adriane? Jo. Anne Kannestøbes! Næh, se der. Skal man have den lykke at træffe dem her? Ja, hvor godt folk er. Kommer godt folk til. Jeg vil tro, at de kunne kende på mig, at jeg skulle have den glæde at se dem i dag. Jeg takker skyldigst, madame. Ærende min. Gratulation. Jeg glæder mig i mit hjerte, hver gang jeg har den ære at se hende. Jeg er min tro lige så. Til just i samme øjeblik sad jeg og madame og talede om hende og sagde, hvor må den allerkæreste Anne Kannestøbers lever? Ja, vi har ikke haft den ære at se hende så længe. Jeg kan overforsikre madame, at jeg
elsker hende, som var hun min kødelige søster. Ja, søster. Men det er ulykken, vi ser hende så sjældent. Ja. Gode madame, må I komplimentere hinanden så meget. Mener I det kun så hjertet, er det godt nok? Jeg kan forsikre madame, at jeg aldrig er af de mennesker, der siger andet end hvad de mener. Jeg er ganske ikke af de politiske koner, hvorfor jeg har så mange uvenner. Min moster siger så tit til mig, du forstår dig ikke ret på verden, mit barn. Til hvad dig ligger på scene, det skal frem, om det skulle ud af dine sider. Ja. I gode madame, har I været i nogen anden barselstue i dag? Ja. Vi har været i Jeremias tobakspinders. Ja. Hvem var der ellers? Jeg beder mig ikke fortælle det, til jeg er færdig at sprække af latter, når jeg tænker derpå. Nej, min søster kan bedre beskrive de folk, til hun kan bare sætte på latter. Jamen, kender madamen ikke Lucia Hans Jespersens? Nej. Jo. Jeg kender hende. Det er den, der visker folk så meget intet. Ud i ørerne. Ja, jamen altså, der er en fandens viske med den kone. Hun kan ikke sige, det er godt vejr, uden hun skal trække folk til en side og viske dem i ørerne. Den anden var Gertrud Jensdatter, men hun talte om sine ligtorne fast en halv time. I er min tro meget slemme. Var der ellers flere? Madame, spørger os ikke om flere. Jamen, ellers kommer jeg til at beskrive hende. Martha Mortensdatters Adriane, hvilket jeg ikke kan gøre uden en time. Den pige klæder sig forbandet absurd. Jamen, jeg er også agt på hendes adreskanter. Hvad mener jeg om hendes smække? Ja, vidst. Det var en original af en smække. Har hun ikke en søster? Jo. Det er jo hende, der vrikker så med rum. Ja, det er i sandhed en nydelig pige. Hun er så pæn, at hun ikke kan tale uden at tale gennem tænderne. Hun kan ikke nævne sit forklæde eller sit skørt, uden at hun siger, med permission, eller salva fæn, ja, mit forklæde. Ja, min tro meget slem. Jeg vil ikke spørge jer mere. Men fortæl mig om barselsdagen selv. Det vil jeg hellere høre. Barselsdagen? Ja, vi må da hen. Adieu, madame. Adieu, madame. Så du barnet? Nu så du, hvad der lå under sengen. Det var meget ret kært, at det kunne ikke blive. Jack har ikke kommet til rette med slige falske folk. Ja, jeg sætter aldrig ondt mellem folk eller taler fra en til hinanden. Men de talte begge så meget ondt om hende, at det gik mig til hjertet. Ja, igen fanden. Men jeg ved også nok, hvad de andre onde mennesker siger. Men det gør mig den største uret, madame. Den kan meget vel være rød i ansigtet, uden at man drikker. Ja, hvad vil det sige? Og om I nu drak, hvad kommer det dem til? Det er jo ikke deres penge. Det er også sandt. Nå, jeg gad ikke snakke mere derom. Hvordan er hun tilfreds med sin amme? Jo, så vidt hun har mælk nok i brysterne. Det er ingen ringe post. Og hun er altså skikkelig. Og det er så svært at få gode arme. Det er hun ret i, madame. Min søster har fået en, der drikker som en sol. Man kan endelig ikke overbevise hende, så hun må gøre det hemmeligt. Men den blusende røde kulør, som hun bærer i ansigtet, vidner alt for meget derom. Tak skal hun have for den skose, madame. Det var mit tro god nok. Og jeg kan svære hende til, at jeg sagde, at det ikke er nogen ond mening. Men hun ved jo selv, at når man ser et fugletæmmer blusser i ansigtet, så siger man straks, at hun tager en tår. Der har vi nye fremmede. Ja, madame. Ingeborg Blytækkers. Så. Madame, jeg gratulerer. Tusind tak, madame. Hvorledes er det med hendes helbred? Hun ser hjertelig ilde ud. Bevares, hvor har den barselseng taget på hende. Jeg kan svære, hvis jeg ikke havde vidst, det var madame, ville jeg ikke have kendt hende igen. Min kære madame, det er ikke min skyld. Det er sandt nok. Hun kan intet gøre dig til. Sort. Men jeg kondolerer hendes tilstand, så som jeg er hendes ven af hjertet. Jeg ville da ønske, madame, at forlade sig venskabstegn mod hende igen. Jeg kunne også kondolere hende. Jeg siger tak for hendes godhed. Ak, madame, hun må tage sig lidt jagt.
til hendes øjesynsdom er ikke an. Hun kommer mig for som min søster, der døde forgangen år. Jeg kan forsikre hende, at om hun bliver ved en time at tale således, jeg vidselig vil følge hendes søster efter. Til den godhed, hun bærer for mig, inkommoderer mig mere end barselnøden selv. Det skulle gøre mig ondt, om min tale inkommoderede hende. Men jeg kræver den gode kone til vidne, som der står, om det ikke er ret, som jeg siger. Er det ikke ret, min gode ankandestøber, at madammen ser såre ilde ud? Jo, det er Ingeborg Blytækkers. Jeg tror, min tro, hun blev vred, fordi jeg ikke kaldte hende madame. Nej, jeg går ikke. Men jeg bilder mig ind, at jeg er madame lige så vel som hun. Jeg er trods så god, til der er nogen forskel på en kernestøver og en lumpen blytækker, hvis jeg skal sige sandheden, ligesom det er mellem tind og bly. Man kan blive vred af sådan en snak. Hun er vel undskyldt at kalde min mand en lumpen blytækker. Tror hun ikke, en blytækker er fuldt så god som en lumpen kandestøber? Hvad siger din kanalje? Du kan ikke være kandestøber! Jeg vil ikke gå ud, madammer! Det er mest stress, hvad jeg har. Så er I bare så stor. Jeg vil gøre noget galt. Jeg vil sige, madammer! Jeg har da aldrig kendt noget så tit. Vær så god at sætte sig ned, madame. Jeg beder dog, om hun sætter sig ned. Madame, hvortil tjener dog denne ceremoni? Jeg kan umuligt tåle, at hun står længere. Vil hun, at jeg skal stå op for at nøde hende? Adieu, madame. Tak for hendes angenæme kompagni. Det er Arianke Bogtrykkers. Jeg ønsker tillykke med hendes unge datter. Jeg takker, madame Arianke Bogtrykkers. Hvorledes befinder madame sig? Jeg er så forskrækkelig afmægtig. Det kan ikke andet være, madame. Den første edition er altid den værste. Hvad vil de sige, den første edition? Vi siger så om bøger. Tine, en bog bliver første gang oplagt, kaldes det den første edition. Nej, tak. Jeg vil derfor sige, at madame er ikke vant til at ligge så ofte i barselseng som jeg. Det er hende derfor mere besværligt. Jamen, hvor ofte er der madame været befordret til trykken? Det var artigt nok. Jeg hører, hun bliver i lignelse. Jeg skal ellers hilse fra min kæreste. Han bad madame ikke ville få små denne bog, som han nylig har lavet oplæg. I må tjene penge som græs på jeres bøger. Forlad mig på det, madame. Slige bøger taber vi på. Jamen, det er jo et stort land. Jeg ved, at I skikker dem overalt ud i provinsen. Ja, vi gør, madame, men vi får dem under tiden alle tilbage igen. Men det er da underligt. Jeg hører jo alle tale om mangel på gode danske bøger. Det kan man ikke agte. Vor nation klager altid.
Jeg kan svære, madame, at der som vi ikke kun ville lægge op gode bøjer, så måtte vi spille bankerot, inden 3 år gik til ende. De eneste bøjer, som vi har profit på, er de, som vores venne skriver selv. Vores dreng Lars satte nylig et himmelbrev over på dansk, hvoraf vi solgte over 4.000 eksemplarer. Ja, på den måde skulle I ikke lægge andre bøjer op, end de, som Svendene gør. Jeg skal sige, madame, min mand er noget kuriøsk. Han gør mange ting mere for at tjene publikum, end for profit. Ja, min mand er meget for læsning. I går købte han Arne Huitfeldts krønike. Hvilken edition var det? Det var den danske edition. Er det den, som er i folio eller i kvarto? Det er det oplag, som er i hvidt bind. Man binder en bog ind i 10 slags bind, og man vil dele det, jeg spørger om. Ja. Ved hun ikke, for en bog en folio er? Nej, jeg har ikke hørt tale uden om en nar en folio. Jeg mærker nok, madame ikke forstår sig på bøger. En bog, en folio, er den, som er så stor som en bibel. En kvarto er mindre. En oktavo endnu mindre. En duodece endnu mindre. Og endelig en sedece, som er allermindst. Ja, så er den bog en folio, der til den er så stor som en bibel. Åh, den edition er ikke vand værd, madame. Hvorfor spørger I ikke min mand til råds, før I køber bøger? Den en kvarto er 1 gang så god. Ja, det kan nok være, men det er bogbinderens skyld, for den er ellers ganske ny. Hvor ærlig er hun, madame? Jeg taler måske ikke ret med, hvad ved jeg, at deres sager. Jeg takker ellers for det, jeg lærte, nemlig hvad en bog en folio er. Mødte I ikke tvinde kroner i døren? Jo, jeg gjorde. De kom her i klammeri sammen. Den ene var Ingeborg Blytækker, så den anden Anne Kannestøbers. Hvilken af dem var Anne Kannestøbers? Den store eller den lille? Den en kvarto var Ingeborg Blytækkers, og den anden en folio var Anne Kannestøbers. Tal ikke latin mere, madame. Det kan ikke siges uden om bøger. Men jeg må tage afsked. Jeg skal snart have den ære at se hende hos mig igen. Vær så god og hilse kæresten. Tusind tak. Men jeg er snart død. Så vil jeg det slette leje, jeg har haft, som er barselssnakken. Synes der ikke, at en stakkels barselkvinde er, Ynke? Åh, nej. Stunder og Ynke hende nu, jeg er nok og gør med at Ynke mig selv, så hun ligger så længe under sengen. Min hjertemand, nu er I fri. Mig derimod forestår 100 andres lige visitter. For når Dorte knap mager, så Øllegård Sværfæres kommer, så vil min plage ret gå an. Der skulle I få at høre støjen. De snakker gerne på én gang begge, så det kommer an på, hvem der er stærkeste mål. Det er det bedste, jeg kommer af vejen i tide. Jeg skal skikke jer bud, når jeg får rolighed. Åh, der er vi friske visitter igen. Åh, nej, jeg er omvendt hals. Madame Stine Isenkrammers. Bonjour, ma petite. Bonjour, ma petite. Votre servante, madame. Je vous gratule. Blev det en søn eller en datter? Det er en datter, madame. Oh, kan jeg høre det? Jeg turde mig for ikke blive længere borte, hvorvel jeg var halvdeles engageret i dag på et andet sted. Værsgo, madame. Milde merci. Men jeg satte alting til side for at besøge hende, mon cher ami. Jeg siger tusind tak for hendes godhed og høflighed. Det er ingen komplimance, madame, men en devoir og appreciation at besøge sine gode venner, især når de er malade og upasselige. Jeg har ellers gjort en visit. Drangs en anden barselstue i dag. Hvorfor den barselstue? Det er fisenterens kone. Hun har fået en søn, som affektive mand er et amable barn. Den kone er lykkelig i at få sønner. Oui, madame. Hun har en stor bonjour der i frem for andre. Voilà. Jeg tror mig for, at jeg har glemt min tabakchersdåse. Måtte jeg bede madammen om en entreprise af hendes?
Une bon tabak. 60 humble valet. Hun kommer ret belejligt i dag, madame. Jeg skulle skrive et brev til Hans Jacobsen, tobakshandler i Flensborg, og ville gerne have opskriften på fransk. Men der er ingen her i huset, der skriver det sprog til gavns, hvorfor jeg ville bede madame være mig behjælpelig derude i, såsom hun jo forstår det sprog fuldkommen vel. 60 volum til madame. Hun skriver således. A monsieur, monsieur Jean de Jacobsen, marchand de la tabac, présentement à la Flensbourg. Flensbourg? Hed det Flensbourg på fransk? Oui, madame. Flensborg, det er dansk. Mesten alle byer og steder skrives anderledes på fransk. For eksempel København skrives Copenhagen, Norge, Normandie, Jylland, Jydi, og jyderne, som det mest underlige, kaldes Lesvifs. Lesvifs? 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 Lesvifs. Det sidste er meget uforståeligt. Det er sandt nok, madame. Men jeg kan vise hende det på tryk i min grand mere, hvor der står Lesvifs, det er juden. Jeg vil, ma foi, ikke være hendes hasselist. Adieu, madame. Au repertoire. Nej, giv mig et glas brændevin i en hast. Jeg er nærmere den liv. Jeg er syndersvagen over alle mine lemmer, så fuld af støv og kvalm og barselssnak, så jeg er nær ved at briste. Men der kommer atter folk. Hvor skal jeg komme ud? Det er da en urimelig bygning, som kun har én udgang. Kan I ikke komme ud af vinduet? Jo, om I vil bryde halsen i to. Nå, det vil jeg ikke sige. Så får det en gang ende. Åh, snak. Jeg tror, du spøger. Det er Gjedske. Jeg gratulerer, madame, med hendes unge dotter. Der bliver dog ingen søn denne gang, som jeg tænkte. Rock. Jeg er meget vel tilfreds med en dotter. Man kan vel under tiden have større glæde af sønner, tak. Men når et drengebarn ikke vil den rette vej, så kan det gøre mere for træde end 10 døtre. Det er sandt nok, madame. Man kan holde døtrene bedre i arv. Jeg bliver nok var for træde min moster, Gertrud Smeds, har haft for hendes søn Andreas. Jeg kan ikke tænke dig på, uden tårerne står med ud i øjnene. Den Andreas har gjort sin stakkels mor så mange grå hår. Tak. Har madame hørt, hvad han gjorde for gangen der? Nej, ej. Ak. Hvad har fanden ikke at bestille? De sådan kan dog aldrig komme af vor herre. Han krøv over naboens plankeværk og steg ned i haven og stjal sin lomme fuld af ævler. Jamen, det er der ikke noget at være tørklær for. Jamen, I skal høre mere, madame. Da han skulle nu tilbage igen, havde han nær blevet hængende og rev sine nye klædesbukser i tur, som I måske nok kender. Nej, madame, gælder jeg hans bukser. Men hvor herre var dog så god og kun serverede hans vers. Jeg vil gerne have, at vi holder vor herre her udenfor. Det er en slem vane at misbruge således Guds navn, når man taler om vesterbukser. Ak, madame, jeg vil tjene hende. Jeg vil ikke indvikle mig i nogen disputer om, men man synes, det er kun en slem vane at sige
For herre, var mig så god, at mine skobånd eller skoremmer ikke bræst. Jeg er ligesom derovre en mundhæld at sige, hvad fanden ikke at bestille, når en tjener lader et glas falde i gulvet eller spilder noget suppe på bordet. Men lad os tale om noget andet. Jeg ser, at madammen har en skåren finger. Hvor er det kommet? Det skal jeg sige. Jeg skulle i går hen og købslå i slagterboden. Ja, hvor lister det ikke til i slagterboden. Ja, jeg havde min pige derhenne i går. Hun var ikke mægtig at få et ærligt stykke kød. Hun har ret, madame. Det har aldrig været så forbandet, som det nu er. Det tør begære 5 skilling for et pund oksekød. Og det er så magert, at man ikke ser den mindste pælle fedt derpå. Jeg skulle koge suppe derpå. Men suppen bliver så slet, at jeg forbyder derpå, hvor det kom et stykke flæsk deri. Blev der suppen god, da flæsket kom i? Hun bliver dejlig, madame. Jamen så, madame, der er ikke noget, jeg græder dig for. Jeg græder ikke så just derovre. Men jeg tænker på kødet. Hvor elendigt det så ud. Og dog kostede 5 skilling pundet. Alting stiger. Vil du have et stykke flæsk? Vil du have smør? Vil du have ost? Vil du have grøn? Lys og brænde, så kan man ikke vage det op med penge. Jeg erindrer, jeg har hørt af min moster Birte. Gud glæde hendes sjæl. Hun er nu vælte Guds barn og skilt fra denne verden. Hun fortalte, at i hendes ungdom kunne man få det bedste på en oksekød for en 0,5 skilling. Og der var ikke engang politimester ud i byen. Men for at komme tilbage til det, jeg spurgte om før, hvorledes fik hun det skår i fingeren? Jeg skulle jo skære et stykke flæsk for at komme i suppen. Men hvad havde fanden ikke at bestille? Hey, skal du fanden igen for en dag? Der er vi vist nye fremmede. Det er madame Else Darved, skolemester. Så må jeg da gå. Adios. Jeg takker skyldigst, madame, for den ære og honnør, hun har gjort beviset og ondt mig ved at lade os vide og tilkendegive hendes forløsning, hvilket er mere end mine meritter kan meritere. Jeg gratulerer og ønsker tillykke af mit hjerte og forsikrer vidner og kontesterer, at det er en af mine plæsiers største glæder og fornøjelser at se hendes velstandskontentement. Tisårsom, der altid har været et tro, urokkeligt, uforfalsket venskab, kærligheds og amours bånd, som har sammenknyttet, sammenfæstet og forenet vores huse, så må og bør og jeg glæde og fornøje mig over madammens glæde og fornøjelse, som var det min egen glæde og fornøjelse. Jeg kan forsikre, at hendes dyders skilleri altid hænger på mit hjertes krog. Væk. Man siger, for en gammel ordsprog og sprikvort, går det din ven vel, så går det også dig vel. Derfor kan jeg ved eds bekræftelse forsikre og vidne, at denne min hidkommelse i dag ikke sker af ceremonie. Til jeg er en antipode af al ceremonie, men alene af en oprigtig venskabsdrift og tilskyndelse. Er derfor ej til vores avenes, men til fods gånes, og har brugt, som man siger for en gammel ordsprog, apostlernes heste. Og min skønt, med permission at melde, gadernes urenhed er så stor, at den ej kan fortælles, afmales eller beskrives. Det banker vist. Men nu må der komme så mange, der vil af de urimelige folk til. Jeg har alt overkendt. Nej, åh, tænde!
Madam til. Åh, oh, nej, I påvejer min trus og min maj. En lille maj. Nej, sig en gang, synes du, hvor pyntet den lille taske ser ud. Og forlade sig, jeg skæmper. Det er faren. Nej, det er mor. Det er faren. Tjener hende, madam. Ej, sig, madam, er hun her? Jo. Åh, madame. Ja, madame. Må jeg bede om en pris tilbage? Ja, en pris. Jeg plejer altid at have noget, som er godt. Ja. Jeg ved min tro, ikke? Vil hun behage at prøve denne? Ja. Det er Balsers tobak. Ah, søster, det kommer mig for at være franske Marias. Jeg kender nok Københavns tobak. Ja, jeg er min tro ligeledes, at hvis tobak er dette, madame. Ja, hvis tobak. Det er Lovises. Lovises! Vil I nu kun smage noget af min? Rush! Jamen, er det ikke? Rush! Oh, Rush! Det er en excellente tobak. Det kommer mig for at være en asura. Ah, det kommer mig for at være en slags havane. Den er mig solgt for spat. Dille. Men her I gode, madame, har I intet godt nyt? Nej, ikke meget godt. Nej, intet tak. Godt nyt. Men madame. Ondt, de svære, det hører man, nok. Det hører man nok, hva? Jeg vil høre om den kone, der har født et rokkehoved til verden. Et rokkehoved til verden? Nej, jeg har min tro ikke. Jeg skal nok fortælle hende. Jeg kan nok fortælle hende det selv. Der er en kone, jeg ved ikke hendes navn, for hvis døren stakkel stakkels tænker ved kom og bad om noget til hendes små børn, men man bliver afvist med de ord. På døren, du kældring. Det var bedre, du i stedet for børn var blevet forløst med en rok, du har spundet på for din føde. Hør I gode, madame, det er nok, når en fortæller. Jeg fatter ikke så vel, når I taler begge. Jamen, jeg skal nok fortælle, madame. Ej, jeg skal nok fortælle, madame. Hvorpå så kunne begynde at græde bitterligt og sagde, giv det første, I laver til barsel, I må føde et rokkehoved. Derpå tog den anden kone et kosteskak. Derpå tog den anden kone en mangelstok. Nej, det var et kosteskak. Det var en mangelstok. Jamen, min tro var det ikke. Ej, så lad det være et kosteskak, der I skal jo altid have ret. Ja. Hvorpå hun prylede den stakkelstøjede kone på døren. Men hvad skete? Hvad skete? Ja, hvad skete? En halv time derefter befandt konen i huset sig meget ilde, og måtte gå til sengs og lå et halvt samfuldt år, indtil hun omsider blev forløst med et rokkehoved. Jamen, jeg glemte én ting at fortælle. Hvor lige det videre gik en støjder. Ja, det er sandt. Kokkepigen i huset mødte straks derefter samme støjderkone, hvilken tog hende på hånden og sagde, helst din madmor og sig, at den kone, som hun så hårdeligt viste bort, var Santa Birgitte, som havde påtaget sig en støjder skikkelse for at forsøge hende. Hvorpå hun begyndte at skinne som en sol og forsvandtes. Og forsvandtes! Det er underligt, jeg ikke kan få lov at fortælle den historie alene. Jeg kender den historie lige så vel som I. Jamen, jeg vidste den før I. Jamen, jeg har hørt den af en, der tjente brød med samme kokkepiges søskende barn. Jamen, jeg... Holdt! Men, I gode madamer, skal det være vist med det skib, man i disse dage har set i morgenen? Han kunne ikke se i førstningen uden den ordinære måne, men når man stirrede noget længe derpå, så man først skibet, siden folkene og derefter skibshunden, og endelig de, som stod længst og stirrede, så indtil tobakspiberne, som matroserne havde i munden. Men i gode madamer, hvad tror og mener man, at sådan syns åbenbaring vil tilkendegive, bemærke og betyde? Betyder ufejlbarlig krig, madame. Krig, madame. Ja, jeg tror det nok. Til man har desforuden i disse dage set visse andre tegn, som du var ikke med. Blandt andet en glående drage over Roskilde. Oh, fortæl os det, madame. Ja, fortæl, madame. Jeg kan ikke tilbagekalde i min ihukommelse dag og datums erindrelse. Men jeg erindrer og kommer i hu, at den først kom folk i syne og lod sig se ved de tider, hvor den sorteste mørkhed hersker og regerer, som man gemenligt kalder midnat. Den blev set af en af de folk, som våge, når andre sove, og ved deres stemmers basuner giver nattens timer til kende, som man gemenligt kalder vægtere. Dragens skind og glødenhed var ungefær så stor, at den havde samme virkning
på himmelens pol som det mindre nattens lys. Jeg mener månen, når den er i sin kvarters førsthed. Dragen havde reverent og talt en svans på 3 alen lang. Når man observerede og bemærkede sin gang og fart, måtte man undre sig, ikke mindre over fartens hastighed, men mådens underlighed at gå på. Til den spillede i det subtile element. Jeg mener luften. Ligesom hine korte marsvin spiller i neptulig bolig. Jeg mener havet. Nu mærker det og observerer det man hovedets opvendelse, som ville den flyve ind i den tredje himmel. Nu igen hovedets nedkastelse, som ville den precipitere og styrte sig ned på Guds fodskammel. Jeg mener jorden. Adskillige folk i Roskilde spænder alle deres hovedscener an på at udfinde sådan syns bemærkning, signifikation og udtydning. Ej, det var dog et forskrækkeligt syn, det madame. Det var dog et forskrækkeligt syn, madame. Hørte barselkvinden den historie? Nej, jeg ligger og tænker på, hvad jeg skal spise til aften. Skal hun ikke agt på den historie? Den er min tro værd at høre. Den var værd at høre. Ja, madame, jeg går og fortæl den fortæl igen. Den igen, der var en glående drager. Men det er ikke fornøden, der bemøjer hende med at repetere sådan en lang historie. Jeg vil ikke hun, så vil nok jeg. Ja, så vil jeg. Jeg kan ikke love at føre den ud i sådan en sirlig stil, ikke som hun, der har sådan en lært mand, som David skolemester. Historien er sådan. Nej, søster, jeg vil fortælle en glående drager til Roskilde, og den er kommet om natten, og den sene vægterne, og dens glovenhed var lige så stor som månen, den er sit første kvarter. Reverent at tage en svans på 3 og den var oppe i luften, og den var nede i vandet, og folk i Roskilde spekulerer på, hvad man det kan betyde. Ja, vi må gå. Åh, oh, lad mig følge hendes puls, før jeg går. Hun slår vel nok på det lille spøjse. Adieu, madame. Jeg må også afbryde og tage afsked. Men jeg ønsker af mit hjertes inderste recess, min højt ærede, højt estimerede madame, en snar og hastig opkomst og forbedring. I lige måde med den kære livsfrugt, som himmelen har velsignet hende med. Den dejlige lille første plante, som er sat i hendes urtegård, må opvokse, fremspire, de kære forældre til glæde, kontentement og fornøjelse. Kommer der fremmede, så kan I sige, at jeg falder i en slumme. Så gik det til i dag, i går. I morgen samme plage, mig arme kvinde forestår. Jeg skal dog ikke klage, at pine så helt tungt vil jeg, er artigt og tillige. Det efter landets mode sker, hvad har jeg der at sige? Om store folk de griller for at gøre det en værre, og barselseng på torv opslår. Vi, som så villige ære, at efter abe moden jo, vi skulle straks antage og gerne ligge der i 2 og 40 dage.
Goddag, Troels. Din madame har godt, hun får så mange skønne visitter. Huh? Ja, det må hun vel sige, madame. Jeg vil ikke være barselkvinde, om man så gav mig to mark. Nej, jeg tror nok, din madame var ilde tilfreds med vores visitter i dag for en vis årsags skyld. Hvilken årsag? Åh, den kyske kone. Ja, det var nogle ulyksalige visitter. Ja, når madame lærer med sitterne, så lærer hun jo af sig selv. Ah, den stakkels kone, hun kunne ikke få tid. Nej, hun kunne ikke få tid til at bede jer alle sammen om at gå fanden i vold på døren. Nej, hun kunne ikke få tid at tale et eneste ord med hende. Med hendes hår, hvilken hår var det? Med hendes galant, der er du skjult under sengen. Hvad pokker er det, jeg siger? Er hun galant skjult? Ja, jeg ynkede så over den stakkels kan, men jeg skal ikke sige fra. Nej, det gør I vel i, for det kunne jo hende sig, at hvis I kommer i barselsseng, hvor måtte ville finde en lige så støve under jeres seng? Mm. Det er vel ingen far. Men vil madame gøre os nok en visit i dag, siden hun kommer igen? Nej, ikke til barselskolen, men til den gode gamle monsieur Corfit, som jeg længst har kendt. Jeg tror da aldrig, det er hende sagt. At gøre husbånd endnu mere katolsk i hovedet, til han har mistanke til en kantor, som har informeret mutter i musik. Oh, måske er det den samme, der lå skjult under sengen, men... Jeg beder for alt det, som er til, at I ikke gør han hovedet endnu mere koset. Bør man ikke vare en god ven Adam sådan, når han i tide kan forekomme det? Nej, bedrømmer jo ham kun dermed at sige ham hans ulykke, som han alligevel ikke kan ændre. Desuden opildnede I mors og hente hendes slægt imod jer eget hus. Så råder du mig da derfra? Ja, hvis så. Dels var deres skyld, og dels var jeg egen til. I taber mest, der ved. Så sig der intet om, at jeg har været her. Hvad gør man dem? Hvilken forbandet historie det er det ikke. Ja, sådan går det, når en mand på 70 skifter sig med en ung pige på 17. Og jeg har nu altid troet, at mutter skete uret. Men nu undskylder jeg fatter. Til undsiger hun sig ikke for at have galanter hos sig på den tid, hvor hun er svag. Hvad må hun så ikke gøre, når hun bliver frisk? Stakkels gamle Henrik. Stakkels gamle Henrik. Du prikker vel i en lygte, Troels. Fatter. Det var en trøstlig diskurs for mig. Hvilken diskurs var det? Og jeg har hørt det hele fra begyndelsen til enden. Men hvorfor har din hund ikke åbenbart sådan for mig til form? Fatter! Fatter! Åh, nej! Jeg vil ikke se min kone. Og mine øjne. Ja, ja. Fatter kan godt have holdet. Skilsmisse derved. Jeg mener, ja. Gagstaksen til kantor Goddard. Det skal ske, husbånd. Er du galt, dreng? Du har ingen besked for det. Hvor vil du hen? Til kantor Goddard, som husbånd bad mig om. Hvad vil du gøre der? Ja, det vil jeg, men tro ikke. Jamen, så hør besked først, før du går din dumme æse. Du skal bede ham gøre mig den ære og komme hit et øjeblik. Er husbånd der noget at tale med ham om? Ja, hvad andet? Jeg vil fritte ham noget i denne sag. Jeg forstår nok husbånd. Jeg skal med tro nok sige ham det. Hvad vil du sige ham? At der er en, der har gjort husbånd til Henrik. Vil du gerne, hvem beder dig sige sådan? Ej, husbånd, jeg vil jo ikke sige det så plumt. Jeg vil jo nok sige det på en mere skæmsom måde, som for eksempel, at husbånd har fået en liden skavank i panden, hvor han gerne vil vide, hvad det er, så forstår han nok meningen. Lad mig kun råde. Troels, du skal få en ulykke, hvis du ikke tiger. Ej, lad mig kun råde, husbånd. Ærne skal blive forrettet. Upåklageligt. Jamen, jeg tror fanden rider drengen. Vil du gå mig til nar? Vil husbånd dig selv sige ham det? Ja, hvad andet? Jeg har ikke fornøjet at bruge dig til tolk. Jamen, så går jeg husbånd sig selv til nar, hvilket er værre end om jeg gjorde. Nej, jeg tror, jeg kløver hovedet i gang på den knæk, så gør mig ganske galt. Au, au, au! Men husbånd, om han spørger mig, hvad I vil tale med ham om, skal jeg så stå som en dum dæsel og ikke svare? Det er nok, at du siger til ham, at jeg har noget, jeg vil tale med ham om, som er magtpåliggende. Åh, nu forstår jeg, husbånd. Jeg skal ikke nævne et ord om han... Ja, jeg tror, det drikker for halvtid i dag. Og om han spørger mig tusind gange, vil jeg alene sige, det er, husbånd fortæller ham nok selv om den fyr, der lå under sengen. Du skal ikke sige andet, inden jeg vil tale med ham. Dit bedst. Det er godt. Nej, jeg kan ikke begribe den drengs væsen.
Hvis han ikke var så tro, som han er, så havde jeg for længe siden jeg er ham på porten. Jeg ved ikke, enten det er ondskab eller tåbelighed. Husk bare. Ret som jeg kom ud i luften, fik jeg det indfald. Om han så godt hat, fritter mig meget. Vil jeg alene sige til ham, at der var en madame i barselstuen i dag, som fortalte noget forbandet, højre mutter. Ret som jeg så dig komme ud af luften, så fik jeg det indfald og slå arme og ben i stykker på dig. Mein lieber Herr Koffitz! Koffitz? Hylde mand, der har vi kavaleren, der stod far til barnet. Han lader sig min tro ikke nøje med en. Utalje min. Hoch, velborenheit! Borenheit! Ak, mein lieber Herr Koffitz. Bliv ikke vred, fordi I har bidet så længe. Ja. Nej, aldeles ikke, min herre. Jo, jeg kan nok se på jer. I ser noget fortrydeligt ud i dag. Ja, det er det min tro. Det er ikke derfor, at min herre ikke kom i går, for jeg var tilfreds, at han slet ikke var kommet. Jeg skal oprette det igen, men at komme her hver dag, så længe jeg kunne ligge. Ja, men herren skal ikke gøre sig nogen ulejlighed. Jeg kunne min tro ikke komme. Vil han nu tro mig? Jamen, jeg tror det. Han ser ikke så fornøjet ud, som han burde at være, herr Kovitz. Nej, jeg er til tider plaget med kolika. Kolika, ikke andet. Dertil er gode råd. I skal bryde halsen i tu på nogle af jer gamle buteljer, som I har i jer kælder. Intet er bedre mod kolika end god gammel rinskvin. Lad os få et par buteljer op. Jeg har også selv lidt kolika. Ja, til vinen skulle med fornøjelse være til tjeneste, hvis nogen var ved hånden, men drenge og piger, de er jo alle i byen. Der skal min Karl gerne komme til holde og hente et par buteljer op. Eisenfresser? Herre, du er velbående, herre. Nej, så for sådan, herr Koffitz, det er ingen umag. Christopher Eisenfresser? Herre! Godt. Herr Koffitz vil have dig ned i sin kælder for at hente os et par buteljer vin op. Das tue ich mit Plaisir. Ja, det tror jeg gerne, men min kælder, den er ikke åben for gavdibe og Eisenfresser. Lån ham jer kælderslissel, herr Koffitz, sans façon. Åh, det gørs ikke nødigt. Nu kommer jeg i tanke om, at en af pigerne dog er hjemme. Marte! Dags ned i kælderen og hent to buteljer vin. To buteljer med den gule lak. Ja, fatter. Ja. Med den gule lak. Sæt han sig ved bordet, min lieber. I er lykkelig, herr Koffitz, at I har fået en livsarving på jer gamle alder. Ej, han er så travlig. Han burde springe på bord og bænke af glæde. Ja, når jeg tænker på, hvad der lå under sengen. Hvad siger min herr Koffitz? Hvad siger min herr? Når jeg siger, at jeg synes, pinbjerne længe væk med vinen. Der kommer hun jo både med vin og med glas. Leipzig war ein Mann. Im Leipzig war ein Mann. Bonbon. Kærestens skål. Prost! Gid han inden få måneder, må få en anden kære arving igen. Vil I gøre min kone til en månestue, velborne herre? Men se, er det ikke min nabo Jens Olsen? Han er jo ganske beskænket. Han burde nok hedde Jens Ølsen. Til det er nok en god ølrus, han har. Hvor har du været henne, kære svår? Du er noget beskænket. Beskænket? Ja. Jeg er fuld som et bæs. Jeg sidder ned og hvil dig. Lad mig få nogen te. Jeg er så tør. Stig. Hvor er din kone? Lad han komme ud. Hvad er det for snak? Kan min kone komme herud nu? Hvad? Det er sandt for, at du har ret. Og jeg er uret. Til jeg er fuld. Ti! Ja, lige nu lidt til pigen kommer. Ja. Ved du hvad, svår? De siger, for jeg skal i byen, at din kone ikke er far til barnet. De holder for, at sådan en gammel mand, som du på 70 år kan ikke... Ej, lad blive sådan forbandet snak!
Hvad er det? Hvem er det? Se, han tjener, monsieur. Hvad slags tive svorer her? Jeg vil nok have den grønne te, som hedder te de bøf. De siger, kære svor, at sådan en gammel mand, som du på 70 år kan ikke... Jeg kan ikke begribe, hvor I tør komme med den snak. Hvad er det? Hvem er det? Se, han tjener, monsieur. De siger, kære svor, er en mand på 70, men jeg vil tjene, kære svor. Jamen, der ser jeg altid en. Det gjorde godt. Det var jo til de bøf. Det var en kompliment de bøf, monsieur Ølsen, at drikke en anden mands vin. Ja, svin. Svin, jeg skal sige. Så der kan jeg. Ej, hvad er det dog for urimelige mennesker? Det var godt, det kun var den med den gule lak. Nå, han har nok været fremmed, men... Åh, nej, se det der. Glas og glasbælse og det pæne basketom. Fætter! Fætter! Troels! Ja, fætter! Troels! Åh, jamen fætter, komme frit, fætter! Troels, er de alt borte? Ja. Ja. Christoffer Reisen fra så også borte. Ja, her med to ikke andet, monsieur Godtrat, som husbord selv har sendt bud af dig. Hvordan er det fat, monsieur Corfitz? Hvorfor sad han under trappen? I skal vide, monsieur, at der var nær sket mor i mit hus. Mor? Hvad var årsag dertil? Årsag hertil? De forbandede moder af huset skal være fuld af folk, hver gang et barn fødes. Men I har jo selv set, hvor det er tilgået i min kones stue i disse dage. Jeg? Jeg har min tro ikke set jer kone, siden jeg ved ikke, hvor længe. Stil jer ikke så heldig, Jan. Om I bekender med det gode, der skal jeg pardonere jer. Ellers skal I blive eksemplarigt og straffet. Monsieur, jeg tror, I ved ikke, hvad I siger. I skal få at vide, at jeg ved ikke, hvad jeg siger. Der er lov og ret til her i landet. Ja, det ved jeg helt vel, men hvad ulovligt har jeg bedrevet? Om jeg erindrer loven ret, så bør I straffes på livet for jeres gerninger. Alt det er jo en gal mands snak. Jeg stikkes i en sæk og druknes. Fatter. Hele gaden er fuld af fremmede mænd, der måske må gratulationere, fatter. Okay, de får en ulykke med deres gratulationer. Lad ham tage imod den, han er større del dog i end jeg. Truls. Ja, fatter. Du kaldst ellers sige, at jeg ikke er hjemme. Ja, fatter. Truls. Ja, fatter. Sæt straks bud efter gamle Gunnil. Gamle Gunnil. Ja. Fokker, er det for et eventyr? Her ved I ikke enten, jeg er vågen eller drømmer. Jeg har informeret hans kone i musikken, før hun blev gift. Og siden hun fik denne mand været 2 eller 3 gange i huset, derfor skal jeg stikkes i en sæk og druknes. Vidste jeg, at jeg havde talt et eneste ublu ord til hende, så skulle det aldrig fortryde mig. Hør, Troels? Ja. Drømmer jeg, eller er jeg vågen? Er det din husbundshus, jeg er kommet i, eller ej? Ser jeg ret, eller er jeg blind? Ja, nu ser I ret, monsieur. Men ingen aften måske kommer I kun til at se med et øje. En husbund, der siger, han ikke er hjemme! Vores hus er som en belejret by i disse dage. Jeg har allerede slået 2 storme, at det bliver nok ikke dermed. Hvad vil du sige dermed, Troels? At jeg inden aften kun kommer til at se med et øje? Ja, jeg vil ønske, at I kom videre, og I mister dem begge. Kære min tro, I kan le af alt det. Det er jo ikke andet en komedie. Jeg mistede dig, det er der ikke noget at le af. Hvad er det der? Nej, det skal straks. Jeg var først ved det tredje storm løb tilbage. Ej, min husbund siger, han ikke hjemme, djævels hænd og ben. Min husbund har haft jer længe mistænkt for sin kone. En fremmed madame, som var på visite her i dag, siger, at hun så en kærlægge skjult i barselstuen.
Ja, fatter tror det er ja, men der er ingen beviser, så vil han have, at gamle Gunhild skal slå et øje ud på jer. Samme kæl. Så derfor, hvis I har jeres øje kært, så bekend i tide. Nå, nu banker det. Jeg kender den gamle Gunhild. Hun skal spille ham et pus for min skyld. Så han bør prostitueres for hele verden. Hej! I hunde! Vi er brydet ind i et hus med vagt! Hvad siger Troels? Nej, I vil ikke lige gå ud i løvenskab denne vej, måske. Jeg vi ser hinanden nok med det første. Ja, men sør, men kun med et øje. Jeg må gribe til de midler, jeg aldrig havde tænkt på til forn. Jeg ved godt, det er syndigt at bruge disse gamle troldkællinger, men jeg vil hellere dø, end lad dette uhævnet. Ak, himmel, hvad gør ikke sorg? Hvad gør ikke passioner? Hvad gør ikke jalousi? Jeg må først have vished, siden vil jeg væbne mig mod hende med lands, lov og ret. Og om det ikke vil hjælpe, så vil jeg pakke mine sager sammen og rejse herfra. Så kan hun siden bruge så mange unge kærle, som hende lyster. Der har vi. Gunhild, kom her, Gunhild. Tak, ja, tak for det, du. Der er lille Gunhild. Kom du her. Ja, skal du se. Ja, pas mig endelig på. Pas mig endelig på. Jeg har gjort dig umage at komme hit her for at vide noget, som ligger mig på hjertet. Ja, der er et trin til. Så skal du ind. Ja. Du kan bare sende dig. Ja, jeg sætter dig. Hvad er din begæring? Skal jeg slå øjet ud på nogen, så koster det 6 skilling, du ved. Jeg gør det jo for lidt. Desto mere får jeg jo i næring. Nej, Gunhild. Jeg har min kone mistænkt for utroskab. Så er det 8 skilling. Altså 8 skilling. Du må have med 8 skilling. Ja. Nu skal du se her, Gunhild. Jeg har her 8 skilling for utroskab. Ja. Du må flugt skaffe mig og vide, hvordan det hænger sammen. Så du er bange for, at du er handrej. Når man beskuer dit ansigt. Ja. Hvordan synes du? Ja, jeg ved ikke. Det ser mig ud til alle håndes. Nu skal du bare sidde stille, og så tage din hue af og lægge den her på benen. Ja, den hænger der, Så skal jeg nok straffe dig med hurtig besked. Det gør ikke ondt. Nej, Gunhild. Du skal straks få besked. Du skal sige den ting. Du skal sidde helt stille. Ja, jeg sidder helt stille. Så skal du sidde stille sådan, og sådan skal den sidde. Sådan der. Og så går jeg lige ud og snakker lidt med min kat om dit øjeblik. Jeg kommer straks til dig. Du lover mig, at du bliver siddet. Ja, jeg bliver siddet, ja. Det lover du mig. Ja, endelig bliver siddet helt stille. Ja. Vi fatter godt. Kom lidt ind, farmor. Hvad var det for en råben? Ja, jeg tror, fanden rider de tøser. Nå, fatter, hvad sagde så kællingen? Åh, alle de bønder skrevet til trøst og husvalg, så trygt ud i København. Fås hos Mathias Goditten til købs. Eller velbyr, de Peder Skram, riges velønder og admiral, min højgunstige herre og patron. Er du gæld, dreng? Jeg understår mig, og højgunstige herre, dissekerer ham disse ringe skrifter til. Jamen, Troels, kender du ikke din husbund? Hvad er det? Ja, det fatter. Fatter. Jeg troede, det var Lucifer. Nej, vi så. Fatter, kig i baljen. Hvad? Ja, se en gang i baljen. Nej, hvor har den forbandede kælling røgt mig til og drevet spot med mig? Gunnil! Ja. Tak, Gunnil! Røver, jeg skal lære jer at overfalde en gammel fornem ærlig mand. Tak vel, borgerne herre. Når han ikke kom med sig hjælp, så havde de vist lige taget livet af mig. Det er mig kært at kunne tjene godt folk, men hvad havde de så udstående med ham? Nu skal man nok se, at han åbenbarer ham hele sin sag. I skal vide, at jeg er en ærlig borgermand her af byen,
som har gået meget ondt igen. Min hustru søger fremmede guder. Han sorger mig ondt. Men før jeg hører sagen, må jeg spørge monsieur om nogle omstændigheder. Hvor gammel er monsieur? Jeg går i mit 70. 20. år. Hvor længe har han været gift? 2 år. Hvor gammel er hans kæreste? 17. Er hun køn? Ja, det er netop ulykken. Hun er en af de smukkeste jomfruer i hele byen. Er monsieur meget ude om dagen efter, som hun kan have lejlighed til at omgås med fremmede kale i huset? Fra 2 til 5, der er jeg ude i forretningen. Hvor bor monsieur? Det er mit hus. Skyldigste tjener, monsieur. Takker for god underretning. Fra 2 til 5. Tænkte I, at det ikke vel, husbund? Er I ikke hanrej, så bliver I det nok herefter. Så jeg mærkede jo straks, hvorhen han sigtede, da han spurgte, på hvilken tid af dagen husbånd plejer at være ude. Troels, jeg vil ikke tale med et menneske mere, men pakke mine sager sammen og rejse hen et andet sted. Den eneste, jeg ønsker at tale med, det er min nabo Jeronimus, som er min oprigtige ven. Nå! Hvorledes går det, jeg nabo? Nu kan man købe mit liv for 4 skilling. Hvad er jeg da ved at fare, siden vi taltes ved? En fremmed kone, som ikke havde nogen som helst årsag til at lyve, svor mig til, at hun på barselstuen i dag så en fremmed karl stå i skuffeordet og kom i sådan en urolighed, og jeg løb som et galt menneske fra et til andet og træffe de mest forbandede mennesker, som i stedet for at give mig oplysning og gode råd, er halvgal, har gjort mig rent gal. I sådan tilfælde, nabo, er bedst at tie stille. Man blotter ellers kun sin egen skam. Der vil noget til at overbevise sin kone utroskab. Jeg tror jeg nu som før, at I gør jer kone uret. Nej, monsieur Jeronimus. Men tro gør han hende ikke uret. Til jeg kender flere omstændigheder, som samme fremmede kone fortalte mig. Hvilket jeg ikke vil sige til husbunden. Hvad sagde hun til dig? At der lå en kæl under sengen. Under sengen? Mm. Hvad tid var det? I eftermiddag, 3:00. Åh, himmel! Hvad hører jeg? Jeg må straks stå ind. Vær ikke så hastig, nabo. I forstår mig ikke. Nabo, jeg må ind til min kone og falde på min knæ og kysse hendes hænder. Og med grædende tårer bede om forladelse til just dette sidste, som anføres, miste hendes beskyldning, frikender hende aldeles. Åh, hvilken grov vildfarelse. Jeg skal fortælle nabo hele historien. I dag, efter middagsmåltid, var jeg alene med min kone i barselstuen. Just i det samme bankes der på døren, og der kun findes én udgang, så kryber jeg under sengen. Hvor jeg måtte ligge i 2 timer, til stuen blev ledig. Nu må en af de fremmede madammer være blevet mig varm med sin falske, om en trojertige beretning har været årsag til denne alarm. Nu er min eneste sorg denne, at jeg har overilet mig og fortalet i hastighed min uskyldige kone. Jeg vil ind og falde på mine knæ for min kone. Giv jer tilfreds, nabo. Og tak i Gud, at I har faret vildt.